Ja. Hvad? Det er ikke helt så godt, at den kun tager... Jamen det er jo der, så og klippe igen. Ja. Så siger man, luk det der. Luk. Luk. Hvorfor er det her? Hvorfor kommer alt det her? Det er ikke. Hvad gør man så? Så skal du snakke. Nu er den i gang. Goddag. Halløj. Nu skal I se, hvordan man spiller Tetris. Ja. Hvorfor kommer der alt det Vi der? godt Tetris. Det er ikke. Halløj. Kan du se, så kører den hernede. Ja. I'm Derek Noakes. I work here at Broad Hill Nursing Home. Hvordan kan man lukke for When I ham? first met Det er Derek, ikke. he only ever asked, what can I Kan ikke do? lukke. Pause. Det Kan er ikke jo- fjerne ham. Smut. Nej, det kan du nok ikke. Det er nok sådan en reklame. Prøv lige at trykke igen. Ej, nu gik du ind på det. Whatever No, it is, one no to matter how hard, skip he it. does it. Skip it. Så siger du, hvis man gerne vil skippe de her reklamer, så trykker man på skip it. Nej, det gør man ikke alligevel. Luckiest man in the world. Right, Derek, that's Men vi er nødt til at se Kill det. me. Så er vi klar, siger du så. Nu er vi klar. Ready for rumble. Hedeform. Det skal du kommentere undervejs, hvad det er, du gør. Sætter en brik der, og sætter en brik der. Ja, det kan jeg sgu da godt se. Og så sætter jeg en brik der, og der. Så sætter jeg 3 der, og der, og der, og så sætter jeg en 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 lige der, og så sætter jeg også en lige der, og så sætter jeg en lige der, og sætter jeg en lige der, og sætter jeg en der, og en der, sætter jeg en her, og så sætter jeg en der, og så sætter jeg en her, og sætter jeg en der, trykker der, og sætter en der. Det er virkelig spændende, det kan jeg mærke. Nej. Men så tryk på pause her. Føl det. Det er ikke til at pause nu. Nej. Nu var det måske meget godt alligevel. Nå, den skal sgu da dernede. Og den skal gøre sådan der med. Nå. Det altså ikke. Det var så pænt irriterende. Ja, nu dør du da snart. Gør det i hvert fald ikke. Det gør jeg da i hvert fald. Ja. Godt pwn. Gælder det ikke om at få nogen væk? Ja. Mega fantastisk godt, Tina. Ja. Prøv lige at trykke her. Nej. Var du ikke død? Jo, men kom ud. Hun fatter ikke en meter. Hvorfor ringer hun ikke bare til Peter? Ikke Tina. Skal du lige styre dig, kammerat? 4. plads, så er det smukt. Nå, så prøv lige at se her. Nu har vi jo stadigvæk programmet her til at køre. Så går man ned og trykker på. Nej, nu gik den jo ikke. Nå, men prøv lige at vente. Det skal vi altså lige have til at virke. Jamen, Mathias. Shit der. Hej. 468 vinder hende. Det er da for galt. Så må vi se, om du kan gøre det bedre. Kom, for en chip. Helt ude i siden. Hvorfor prøver du ikke den ude i siden? Nå, så gemmer du den. Jeg var helt god til det.
Det er da meget interessant. Hvorfor er der alle de der sten dernede? Jeg drikker en tis på. Nej, hold da op. Hvorfor er det der? Det er svært at gøre. Nå, og så lader du bare slå ud af det. Det er fordi, at sådan noget... Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Håber det er noget godt. Gør den tit? Nej. Nå, men lad os så lige stoppe det en gang.